Martin. Jeg kommer fra Kirurgisk Afdeling Åben Rå, hvor vi, som jeg tidligere fortalt, har jo haft mulighed for at tilbyde robotassisteret laparoskopi siden maj 2017, blandt andet også inden for benign kirurgi. Og man kan sige, at der har vi valgt at gå, eller man valgte at gå bredt ind, så derfor i den periode har vi både men i hvert fald tilbudt bredt, som man siger, at vi har jo både opereret hernie og galler på hvid basis, og det, vi har, på den periode har vi samlet set udført lidt over 320 benigne indgreb. Da tiden er jo en diskuteret faktor i forhold til, at når man laver robotkirurgi, så har vi jo valgt at følge op på det ved at registrere knivstiderne og dockingtiderne for alle vores indgreb. Det, som vi har fundet i den del, er jo, at i hvert fald for vores unilaterale hernie, der har vi en median-tid på 82 minutter, som er knivtid, det er fra første incision til plasteret og sat. Det er sygeplejerskerne, der har observeret det. Vores kolostektomier har en median-tid på 75 minutter. Hvad kan vi sige om det? Jamen, det er med en faldende tendens, som siger, at det går den rigtige vej. Det går nok ikke så stærkt, som vi gerne havde håbet på. Og der er for at sige, stadig et vist forbedringspotentiale i forhold til de højvolumen kirurger, som har internationalt har præsenteret nogle af deres tal. Så ja, skal man gøre det? Man skal i hvert fald overveje sit setup i forhold til det. Vi har været fire kirurger, som har primært lavet det her, så det giver selvfølgelig en noget længere learning curve i forhold til andre. Tak. Tak for det.